Ja, en af disse ting, som man bruger til at putte i... Til at putte? Men nej dog. Til ørerne. Mod støjen. Brit! Brit! Ja? De så forbandede reporter. Næste gang kommer de nok gennem skorstenen. Den store, grimme seng vil slet ikke slappe af. Vil du ikke hellere sove hos mig? Det drejer sig ikke om at sove. Nej, jeg tænker heller ikke på at sove. Det drejer sig om at få ro og fred, så jeg kan lave mit arbejde. Du tænker kun på dine bøger. Er det da så mærkeligt? Ja. Jeg har dårligt nok skrevet en ny bog, så den er allerede beslaglagt af sædelighedspolitiet. Ved du, hvor meget jeg kommer til at betale i skat af den 500.000, jeg tjente sidste år? 600.000. Jeg har snuden fuld af dette sindssyge land. Vi rejser bort. Mallorca. Sluder. Et sted, hvor vi kan være uforstyrret. Måske på en forladt ødegård. Op nordpå. Skal vi så sælge alting? Møbler og alting, hva'? Nej, ikke sengen. Her får jeg mine bedste idéer. Sengen kommer med.